Når vi nu får samlet det sundhedsvidenskabelige fakultet, og også det tekniske fakultet, sammen med resten af Syddansk Universitet i Odense, og vi øvrigt får det sammenbygget med et nyt universitetshospital, så skaber vi en enestående center for viden midt i Danmark. En videnmetropol, som vil give uanede muligheder for ny vækst, både inden for videnskaben og for det, der springer ud af videnskaben. Når vi har mulighed for, som vi har nu, at lave et nybyggeri, så er det et af de ting, som vil kunne skabe et fokuspunkt og vil kunne give en klar profil for Syddansk Universitet og Universitetshospitalet. Det vil give mange muligheder, både på hospitalsiden og på universitetssiden, så vi kan tiltrække forskere og studerende, som er interesseret i det samspil, som vi kan skabe med den fremtid, som kommer nu. Det bliver sådan fremover, at man kan gå tørskruet fra universitetet via det sundhedsvidenskabelige fakultet og over på universitetshospitalet. En strækning, som svarer nogenlunde til afstanden fra Kongens Nytorv til Rådhuspladsen, alt sammen under tag. De bliver ganske enestående i verden. Jeg kender faktisk kun et eneste sted i hele verden, hvor man laver noget lignende, og det ligger faktisk på den anden side af jordkloden i Brisbane i Australien. Når vi nu får samlet det hele, så får vi en hel masse forskellige fagligheder samlet, og så får vi mulighed for at udnytte de forskellige fagligheder på tværs af normale fagskel. Vi har mulighed for at kunne udnytte økonomers viden på hospitalet. Vi har mulighed for at kunne bruge ingeniørernes viden til at lave ny robotteknologi og bruge ny robotteknologi i behandlingen. Vi har mulighed for, at naturvidenskab og sundhedsvidenskab på hospitalet spiller sammen. Den biomedicinske og bioteknologiske forskning. Vi får en enestående mulighed for at skabe nye forskningsresultater og bedre patientbehandling. En meget vigtig del er, at man kan bringe sine gode idéer som forsker i spil i en klinisk virkelighed, men lige så vigtigt, eller måske endda mere vigtigt, er også, at de spørgsmål, som kommer, bliver genereret ud af den kliniske hverdag og dagligdag, at de kan blive testet mere rigoristisk i forskningssammenhæng. Det allerbedste ved byggeriet, synes jeg, er, at vi får mulighed for at koble ved hjælp af det sundhedsvidenskabelige fakultet, at koble det eksisterende universitet til universitetshospitalet. Det vil give helt nye muligheder for vores forskere og for vores studerende til at nå nye højder inden for alle de områder, som de beskæftiger sig med.